Vi er ude i Rap Akademiet, ude i Bispehaven, i 8210, faktisk. Rap Akademiet. LOC og CRK er dem, der startede 8210 Aarhus V. Det er det 8210. Ja, men han startede 8210. Aarhus V 8210. Var der ikke nogen, der hed 8210? Nej, de hed TMT. TMT? Der var også 8210. Nå, okay. Det var pigerne. Det er pigerne, der hed 8210 og drenge. Er I også nede med dem, eller hvad? Ja, selvfølgelig er vi det. Alle er nede med alle? Ja, her er det. Hvis du laver en hel tekst, som er meget anderledes fra alle end andre tekster, men lige skyder 8210 Aarhus V ind, så er det jo fedt, fordi... Så er det et vandmærke, ligesom ja, det er sådan en lige vandmærke så... i en pengeseddel? Det kan man godt kalde det. 8210 Aarhus V. Det rimer. 8210 rimer på Aarhus V. Det gør det jo ikke, vel? Det gør det jo fandme ikke, vel? 10 og V, ikke altså? Så kan alt jo lade sig gøre. Jeg går ned i Basser Vest for at krejle en galja. Fik en okra og en hest for til ridning, det skal jeg. Altså, så bliver det jo sådan noget, ikke altså?